Jamen lige nu står vi i det, der hedder Delta-kvarteret. Det er det første boligområde i Vinge. Og Vinge er jo altså en helt ny by på bar mark her, lidt uden for Frederikssund. Det er Danmarks største byudviklingsprojekt på en bar mark. Og det, man jo prøver at lave her, det er en by til omkring 20.000 indbyggere. Det er rigtig mange mennesker. Det er et område, der er lidt større end Ørestaden, og over en 20 år cirka, regner vi med at kunne have tiltrukket de her 20.000 mennesker og et par tusind arbejdspladser også. Det er en hel by, vi skal lave. Det er ikke bare et boligområde. Vinge siger, at vi jo skal være fremtidens by, og jeg mener også, at Vinge kan være et blik ind i fremtiden. Mange af de teknologier, der prøves af i Vinge, jamen det er helt fremme i allerførste række i forhold til energi, affald, den måde, man bygger hus på, men også den måde, man skal få et område socialt, kan man sige, til at fungere. Vi har så meget nyt i gang. Vi vil så meget nyt i Vinge her. Vi vil gerne prøve mange ting af. Så synes jeg, det er spændende at arbejde sammen med KEA, fordi mit indtryk er, at både underviserne og de studerende er interesseret i at komme med nogle løsninger. Og der er Vinge jo altså et eksempel, som kan bringes ud i den store verden. Og derfor tror jeg også, at de studerende og underviserne skal tænke på, at jamen, kan man vise noget her i Vinge, som fungerer rigtig godt, jamen så er der faktisk ret store perspektiver i det. Der er altså byer og lande ude i verden, som kæmper med nogle meget, meget store problemer. Og nogle af de løsninger, der kan komme her i Vinge, er altså nogle, som der er rigtig stor efterspørgsel på ude i den store verden.